fisken, den er så stor, at den har bukket min krog, så der bliver skiftet. Så kører vi igen. Nu er der en ny krog. Med en bambustang, lidt tålmodighed og en lille smule viden, så kan I også gøre det her med spejder. Så kom på uddannelsesmarkedet, selvom I har ham tilbage til sine venner.